Den truede panda. Den forfærdelige kendsgerning er, at hver dag dør utallige pandaer på grund af vor tids enorme forbrug af papir. I dag i nyhederne, der har vi fået besøg af panda-ekspert Ole Neiggaard. Og han vil fortælle om pandaernes forfærdelige liv. Det er bare fordi, alle de stejlerskoler, de er så ligeglade med papir. Nå, hvorfor er det det? Det ved jeg ikke. Fuck. Arne. Nå. Okay. Jamen, skal jeg komme hjem nu? Ja. Har du mere at sige til det? Nej. Vel. Nej, du skal sige til to. I dag er Arne Nedergaard kommet ud på Stejlerskolen, hvor han skal have nogle fakta og fakturs om, hvordan man tegner og introducerer pandaens liv herude. Arne, det er hårdt. Arne, nej, kom nu ikke. Nej, Arne, kom nu tilbage. Arne, det der. Arne, stop der. Kig ham. Ja, gå. Og så taler du bare. Ja, du skal slukke den for længe. Her er vi så i 8. klasse, hvor Andreas sidder og har formtegning. Fuck! For helvede! Fuck! Nej! Nu. Arne Nedergaard, TV2, Lindet. Og panda-ekspert. Præcis. Nu. For søren, mand.